Og velkommen til The Red Merc Mystery, og dette, mine damer og herrer, er en adventure map. Og jeg synes lige, at jeg havde brug for sådan en adventure map mellem alle mine serier, masser med tricks og Minecraft med mods. Jeg synes, jeg skulle lige, der manglede en adventure map, og grunden til, at jeg netop har valgt sådan en her, og ikke sådan en nyere, fordi den her map, den er ret gammel. Og den er ikke engang, og den sidste version, den er opdateret til 1.1, så jeg håber ikke, jeg har nogle problemer med mappet, men nu må vi se. Ellers så må jeg lige snyde mig videre, hvis det nu giver et eller andet problem. Men det håber vi selvfølgelig ikke sker. Men grunden til, at jeg nemlig har valgt sådan en klassisk adventure map, det er fordi, ja, i de nye, det er, altså, det er nogle super seje ting, man nu kan med command blocks og så videre. Men det her, det er virkelig sådan en rigtig klassisk adventure map med skilte og alt sådan noget. Og det er derfor, jeg har valgt den. Så ellers så er der ikke andet at sige, end at vi skal lade os komme i gang. Så rules. You may not break any block other than sand, clay or gravel, unless otherwise directed. You may use any item found in chest for crafting. Collect diamonds to increase your score. You may use any diamonds found for crafting weapons and tools, but this will lower your final score. This map is designed to be played on normal or above, but you do not have to fight monsters if you do not want to. Og vi spiller altså på normalers. You have arrived in the remote port town of Red Merc. The town seems deserted. Perhaps you should investigate. Så allerede inden jeg gik i gang med record, så jeg noget lige herovre. Jeg læste nemlig reglerne igennem. Så lad os se, hvad der er herovre. Her er så min kiste. Au. Og der er noget gravel til at komme op med. Cobblestone. Diamant. Så vi må jo godt smadre gravel, ikke? Der er ikke andet her, vi kan gøre noget med, nej. Men ja, jeg har faktisk spillet den her map før, for nok cirka et år siden eller sådan noget. Jeg kan ikke huske ret meget af det. Kun at det var en meget unik map. Altså, jeg har aldrig spillet noget lignende. Så jeg håber, at I også kommer til at nyde det her. Fordi det gør jeg helt sikkert. Wow, der faldt der en del sand. Der er en god. Så, altså det ser ligesom op, vi skal derover, men jeg vil gerne lige over til det der fyrtårn først. Hov, og se om der skulle være et andet, lad os lige smide det her ind i vores inventory. Og så mens vi går herover, så kan jeg lige, så kan I skrive kommentarerne, om I måske var interesseret i, at, når jeg laver det selvfølgelig ikke på det her adventure map, men næste gang jeg måske laver et adventure map, om det måske, I havde lyst til at se facecam, fordi at, den video, den der face-up video, jeg lavede, ja, den optog jeg med min iPhone 5. Og jeg har fået sådan en app, som gør, at det kan blive til webcam her. Der kan vi i hvert fald ikke komme ind. Den er optaget med sådan en... Nej. Hvad er det, jeg snakker om nu? Den der, jeg har sådan en app, som gør, at det kan blive lavet op til sådan en webcam, så jeg har direkte forbindelse til min computer. Der er noget hjul. Clay, lad os lige... Måtte vi også smadre sand? Der er vi her. Okay, der har vi sådan lidt survival stuff. Sådan der. Nå, så lad os gå op igen. For jeg tror, at, altså, jeg spurgte en gang om det for noget tid siden, og der var der okay, sådan. Der ville folk gerne se noget facecam. Problemet var, at hvis jeg tror faktisk, jeg fik et webcam i julegave, mener jeg, det var. Men det er jo så bare lort. Det var sådan lidt, det slørede og sådan noget. Er der virkelig ikke noget heroppe? Jo. Der er sådan lidt. Sådan der. Så lad os lige få... Jeg tror, vi skal lave et stensværd. Se, der er sådan også lige en lille smule survival over det her. Så det er bare super. Men ja, skriv det i kommentarerne, om I gerne vil se noget facecam på en fremtidig adventure map. Sådan der. Og lad os komme ned igen. Men ja, jeg vil prøve at se, om jeg kan få fat i alle diamanterne. Og jeg tror også, at jeg på et tidspunkt, hvis det er alt for svært, laver et diasvær eller sådan noget, eller armor, et eller andet. For jeg ved ikke, hvor mange monster der kommer til at være. Og jeg gider ikke til at dø hele tiden. Det var derfor, jeg stoppede den der Revenge of the Air. Fordi jeg blev bare ved med at dø, og det synes jeg altså ikke var sjovt.
Det var alt for svært. Det var, man skulle være to til at spille den. Jeg troede bare, jeg var så over, som jeg kunne klare det alene. Men hey, hvad kan man gøre? Welcome to Red Merc. Jeg har også fået at vide, at folk de godt kan lide min dybe stemme, så den har jeg så, og jeg synes, den passer rigtig godt til, når der er noget engelsk. Så hver gang jeg skal læse noget engelsk, så bliver den der dybe stemme. Okay, der er en del blomster. Super. Hvad har vi her? Red Merc Meeting Hall. Hvad så, guys? Gør det. Nå, I er usynlige i dag. Okay, fair nok, fair nok. Notes from last meeting. Odd sounds from the church. Okay, så skal vi nok over i kirken. Mit lille hint her. Kirken, hvor den er der. Lad os lige kigge på, hvad har vi herovre. Det her interessante hus. General store. Okay, kan vi så købe ting? There is a book left open on the counter here. Sarah's diary, December 18th. Someone else went missing last night. No. Noon? Eller, jeg ved ikke. Heard or saw anything. Det skal nok være none. Heard or saw anything. Where are they all going? What is happening? Lad os se, vi har der. Okay, vi har nogle instant health and potion strength. Okay, hvad har vi her? Bla bla bla. Fakler. Okay. Vi har noget mad. Lad os lige. Måske er der en ovn i en af de her steder, så kan vi måske få kogt kød. Lad os prøve at kigge i det der nether brick. Brick hus. Om der er noget. Der er ovn derinde. Er der kul? Vi kan i hvert fald hurtigt lave noget. Jeg kan også have monstre. Lad os lige putte vores herovre, så vi gør sådan her. Aha. Okay, vi fik to. Jeg tror, vi fik en hjelm også. Hvad? Instant health, strength, fire resistance. Lad os have alle de her på vores hotbar. Og lad os have vores diamanter. Så har vi sådan der. Og så er der nogle byblokke. Sådan der. Og en diamant. Lad os koge det her kød. Hvad er det ved at blive nat? Det er ved at blive sådan lidt. Lidt mørkt, ja. Nu må vi jo passe på, at vi ikke bliver voldtaget af nogle monstre. Mere bøf eller træ. Lad os sove natten væk, inden vi går videre, by the way. Når vi er nogen der ser, der er skeletter, jeg ved ikke, hvor de er henne. Lad os se. Smid dig derhen. Og hvad er der i det sidste hus her? Der er i hvert fald kiste, en bøf mere og nogle fakler. Så lad os lige få smidt den bøf. Lad være. Nå, forkert. Har vi noget mere træ? Super. Og har vi et stykke kul? Vi har faktisk to. Sådan der. Ja, indtil videre så det her map der, så godt som jeg huskede, det er sådan, det er stille og roligt, det er ikke sådan, man har tid til at gå lidt rundt og udforske og sådan noget, som i de gode gamle dage. Lad os se, fjer, string, workbench, jeg ikke, den har jeg en af i forvejen. Flint, potion of strength 2, Sand, kan vi sove? Vi kan sove. Lad os lige gøre det, inden vi bliver nakkede monstre. Ej, vi tror, vi har okay gear til at kunne forsvare os. Ja. Vi har 6 stier, det er jo nok til støvler og svær. Men det gør jeg ikke endnu. Så vi har udforsket alt andet, så er det tid til at gå ind i kirken. Som vi jo lige fik sådan en lille hint fra inde i meeting hall. Er der noget hemmeligt? Det tror jeg ikke. Lad os se. Hvad har vi her? Der er et hul. Der skal vi nok ned på et tidspunkt. Men lad os lige vente. Lad os gå herhen. Hvad er der herhen? Der ser ud til at være noget loot. The shelves are filled with strange books. Many are filled with eerie symbols that seem to move and change as you read. It may be the best to leave them alone and keep searching. Ej, jeg vil sgu da glo på alle de her bøger, mand. Åh, bøger. Ja, i himlen. Der var den hjelm der. Og så lad os lige tage en kig ovenpå i hvad hedder sådan noget, klokketårnet, hedder det? Er det ikke det?
Det tror jeg da. Kirkeklokker. Der er i hvert fald noget lir. Det kan være, det skulle betale sig at lave en skovl. Det ved jeg ikke. Diamant. Ekstra gear. Skal vi ikke bare tage det? Noget her. Vi skal nok ikke bruge det her clay til noget. Alt andet tror jeg stadig, vi kan... Lad os lige gøre... gør sådan her. Så tager vi noget mere mad. Okay. Ja. Det er ved, altså udover den der Revenge of the Air, så er det noget tid siden jeg... det var ikke lige planlagt. Spillet en adventure map. Så jeg er sådan lidt ude af form. Men nu vil vi se, hvad der gemmer sig hernede. Det ved man jo aldrig. Wow. Lille lag spike. Jeg skal nok render et eller andet. Der kan jeg faktisk godt huske det der med dig i de her dagbøger. There seems to be a torn page on the ground here. Father Hevnish. Jeg kalder ham Hevnish. Journal November 4th. I found it. The temple is real. Oh, how long I have searched for it. I must gather the others. Og vi har en fisk! Kan leve sundt, mand. Lad os se. Hvad gemmer der så her? Kul. Jeg kommer ud fra, at vi skal herned. Det var sådan en lille mistanke, jeg har. Er der måske okay, jeg tror altså, vi laver en skov. Hops. Sådan der. Det gør det altså lige lidt nemmere. Der er sikkert en kiste et eller andet sted her. Og den vil jeg rigtig gerne finde. Den kan være, den indeholder et eller andet awesome loot. Jeg vil altså... Nej. Okay, fanden. Hvad med heroppe? Kul, men det må vi ikke mine, tror jeg. Okay, der er en kiste derovre. Med minecart, så er der noget brød. Okay, super. Skal vi... Nej, jeg tror ikke, jeg tror det er nok min. Nej. For helvede det også. Så kan man kan også bare gøre sådan her, hvis det er. Sådan der. Så kører vi. Bogstaveligt talt.